Det her, det bliver en video med rigtig meget jab. Og ikke så meget videoredigering. Tænk, jeg holder den på en 6 minutter. Vi skal snakke om sex. Vi skal snakke om, hvordan jeg synes, at sex fylder for meget i vores samfund. Hvordan alting bliver så overseksuelt, så... Og at der er et eller andet sår i os mennesker, som... tyder til sex, når vi føler, at vi mangler nogle andre ting, vi ikke kan fylde ud, lad os sige, emotionelt, for eksempel. Og hvilke problemstillinger det kan have, og hvilke problemer, det allerede har skabt. Så noget, jeg har meget til den til kroppen, det er ungdommen i dag. Jeg synes, de mangler nogle gode forbilleder. Misforstå mig ikke. Det er at være ung er specielt en unik oplevelse, og man skal udforske livet på sin egen måde. Men det er vores ansvar som voksne mennesker at skabe nogle trygge og faste rammer for de unge mennesker at vokse op i. Med gode eksempler, gode forbilleder, gode, du ved, ja, det mangler vi. Og meget den her musikindustri her påvirker vores unge mennesker så meget. Der er så mange forældre derude, der ikke aner, hvad fanden deres børn lytter til. Og det er slemt. Den her musik her, som de unge mennesker lytter til i Danmark, er fucking slem. Jeg kalder Tessa ud, jeg kalder mange andre kunstnere ud, som overseksualiserer ungdommen. Der er ingen grund til de der ekstremer. Der er forskel på ytring, der er forskel på frihed i udtrykkelse. Til det kommer ud i ekstremer, hvor det bare er vulgært, ansvarsløst og frihed i uansvarlighed. Ikke frihed med ansvar, for det er der ikke noget af. Der er rigtig mange forældre, der ikke forstår faren ved at give deres børn ned til fucking nogle gange 8 år telefoner i hånden. Uden forældresikkerhed på. Kvinder og unge piger er nysgerrige. De er her på jorden. De skal idealisere ting. Hvis de ikke har en fast identitet hjemmefra, nogle faste rammer, så bliver det typisk oftest rebelske. Og nej, det her er ikke den eneste sandhed. Der er mange facetter til det. Men om hvor ikke andet er, i gamle dage, hvis der var en, som vil udnytte et ungt, usikkert menneske, så skulle de ned i parken og prøve at lokke dem til med noget slik. Det behøver du slet ikke i dag. I dag går det fra telefon til telefon, fra skærm til skærm. Det eneste, du behøver, er at ansøge en masse random mennesker på Snapchat og håbe på, nogle af dem er underage. Og bum, så har du face-to-face connection fra værelset med lukkede døre, som forældrene ikke har noget at skulle sagt til. Og de her unge mennesker er eksperimentelle. De er nysgerrige omkring sig selv, nysgerrige omkring livet. Og de kan godt lide at vise sig frem og føle, at de er begæret, at de er noget værd. Alle søger at føle sig vigtige på en eller anden måde. Og hvis det ikke bliver givet til dem sunde steder fra skolesystemet, gode vennekredse, gode forbilleder, så søger de det oftest i alle de mange forkerte steder. Og lad os være ærlige. Samfundet sælger usikkerhed. Det er den måde, de sælger mange af sine ting på. Der er rigtig mange af de her unge piger især, som bliver udstillet og misbrugt. Som godt kan lide at føle sig begæret. Vi har en lang snak det her. Der er også stået manglende maskuline forbilleder til de her unge piger. Det er kun kvinder. Jeg siger heller ikke, det er altid familien, der er noget galt med. Det er også miljøet, som jeg siger. Det er musikindustrien, det er folkeskolerne, det er... alle de her trends og dealer, og de ting, som vi voksne mennesker, vi tillader vores unge mennesker at se på og lytte til. Og de ting, vi ikke involverer os i. Den her generation er tydeligvis den første med de her smartphones, den her teknologi, og nu ser vi først rigtigt, hvor exposed, altså hvor vulnerable, hvor sårbare vi har været, og hvor ansvarsløse vi har været. I den teknologiske udvikling. Altså at følge op med nogle
nogle relevanter, nogle retningslinjer, noget uddannelse i, hvordan man bruger det, og hvordan man sørger for, at vi kan krepere det. Altså, det er en dopaminmaskine, ligesom så meget andet. Og du kan se, hvordan de her store korporationer gør alt for at fange vores hjerner. Altså, vi kan knap nok, vi ved ikke noget om os selv, men alligevel så bruger de her korporationer flere milliarder om året på at lære os at kende, lære menneskehjernen at kende for, hvordan vi køber mere, hvordan vi bliver fristet og trykker på køb, eller buy, eller en ad, eller whatever. Jeg holder så meget af ungdom, det er helt sindssygt. For det er vores fremtid, mand. Ja, de mangler nogle retningslinjer. De mangler nogen, som kan sige, det her er okay, det her er ikke okay. Uden det bliver for meget kontrol. Du kan også, du ved, jeg kender godt det der med, at der skal være balance i alting. Men lad os have den her snak, for den er vigtig. Og især med de her unge piger, som bare tænder deres kamera og viser sin krop på den måde. Det kan skade dem så langt hen ad hen i livet, du ved. Langt senere hen i livet. Og de her OnlyFans-modeller, alle de her ting her. Generelt den seksuelle eksperimentering af børn er jo ekstrem. Nu ved jeg godt, at jeg lander i 6 minutter, men jeg kører den til 8, for jeg vil også gerne lige vende et andet emne. Og det er det her med Biden-administrationen. Alt det her, der foregår derovre med Epstein og P. Diddy og alle de her mennesker. Jeg har vidst i mange, mange år. Hvad fanden det her, det går ud på? Det er en hård pille at sluge for rigtig mange mennesker, men hvis vi ikke siger noget til det, så tiger vi. Når vi tiger, så tillader vi det. Det der med at være passiv og bare sidde og meditere og håbe på, at ondskaben forsvinder, har ikke noget med integration at gøre. Verden går ikke under på grund af dårlige mennesker. Verden går under på grund af gode mennesker, der kigger på, hvad de dårlige mennesker gør, uden at gøre noget ved det. Det er også en lang snak, hvor der godt er sket, men det er virkelig vigtigt, at vi har det her som fokuspunkt på vores unge mennesker, hvad de bliver udsat for. Hvad er for noget fucking musik, de hører? Vi skal til at tage os sammen, og selv inkluderet, og virkelig begynde at forlange mere af os selv, og de her korruptioner, de her industrier, som eksperimenterer vores børn for det her. Og vi skal involvere os mere teknologisk i, hvad det er vores børn, de bliver udsat for, og hvad det er, de er en del af. Fordi der er free roaming for groomers derude. Der har aldrig været så meget fucking børneporno. Der har aldrig været så meget børnetrafikering. Altså, det er ikke kun børn. Det er jo alle mennesker. Du kan se OnlyFans. Alle de her ting i Asien, i Indien, USA, herhjemme. Alle steder. Hvad er det, der er så såret i os mennesker, der bliver med at søge til den her ekstrem perverse tilgang til sex, hver gang vi kan emotionelt fylde op, hvad det er, vi har behov for? Vi har virkelig brug for at lave det her deep inner work. Fordi det er ved at være en sørgelig generation, man, hvor alting går for stærkt, og vi skal rode op efter det bagefter. Det bliver noget fucking rod, i stedet for at tage ansvar om problemet, når det er der, når det opstår. Gå ned i rødderne og fix, hvor det stammer fra, i stedet for at skulle anyway. Det var lidt job for mig. Det er et sindssygt vigtigt emne. Og jeg håber, at mange flere mennesker begynder at snakke om det. Og har de her samtaler derude. Fordi vores ungdom, den bløder. Den bløder. Helt vildt. Så lad os gøre noget ved det. Jeg håber, I får en dejlig aften. Tak fordi I lyttede. Der er masser af ansvar at vokse med i skyggen eller mørket, eller kald det hvad fuck du vil. Vi har alle sammen nogle ting, nogle følelser, og hvis vi ikke lærer at kontrollere dem, hvis vi ikke lærer at forstyrre på dem, hvis vi ikke lærer at lære dem at kende, så vil de altid kontrollere os og styre os. Og det er også op til os mennesker at sørge for, at vi har kontrol over det, at det ikke er kontrol over os. Jeg vil slutte af med at sige, de 7 dødssynder i min optik er en advarsel til mennesker omkring. Hvis I ikke kan styre de her 7 ting, så bliver helvede på jord, et sted på jord. Hvis du ikke kan styre dovenskab, grådighed, liderlighed, vrede, alle de her ting, som er dødssynder, så bliver det forfærdeligt sted at være, men vi kan godt kontrollere dem. Så det er mere en guideline, husk på at kontrollere de her ting her. Sådan ser jeg i hvert fald på det. Lad mig høre, hvad I tænker. Skriv noget i kommentarfeltet og del den her video. Jeg ved ikke hvor
hvor vildt den er at dele, men jeg håber, at det kan sætte nogle tanker i gang derude, og at du hører mig snakke om det, og så ved, at der er andre derude, der er passionerede omkring det, der gerne vil italesætte det her, og sætte fokus på det, fordi vores ungdom fortjener det. De har brug for os. Ja, det er godt. Tak fordi I lyttede med.